Nu har DR3 fået sit eget madprogram. Jeg er helt klart ikke konkurrencemenneske. Og vinderen er... Tre deltagere konkurrerer om at lave deres livret fra bunden. Rigtig lækkert ud herovre. Perfekt. Ah, der mangler noget kylling. Der mangler lige kød, ikke? Helt fra bunden. Deres kød kommer her. Dræb din livret. Det gør jeg ikke, det der. Torsdag kl. 21 på DR3.